sted her er et daghjem for hjemmeboende demente borgere i Vordingborg Kommune. Vi prøver jo, at det skal være så hjemligt for dem som muligt, så når de kommer her og har været her et stykke tid, så er det som om de kommer i deres eget hjem. Vi gør meget ud af det fysiske, fordi det er virkelig vigtigt, at de bliver holdt i gang. Når fysikken bliver bedre, så bliver det mentalt tit og mange gange også bedre. Det er jo ikke sådan, at man skal nødvendigvis gå i fitnesscenter 3 gange om ugen. Altså, det handler om, det er at komme ud og få brugt sin krop. Og det kan lige så godt være en gåtur i skoven sammen med nogle andre. Det handler om at komme ud og føle, at man får brugt sin krop. Vi har en dame, der har spillet rigtig meget petanque, men hun tænker ikke over mere, at det kan hun faktisk stadigvæk og er rigtig god til det. Så hvis ikke vi ligesom er der til at støtte op og sige, skal vi gå ud og spille en gang petanque, så får hun ikke selv gjort det. Så sidder man bare mange gange passiv hen. Det er vigtigt, at man undgår at isolere sig. Isolationen skaber en manglende stimulation af hjernen, som gør, at sygdommen formentlig kan skride hurtigere frem, fordi man ikke holder hjernen i gang hele tiden. Og det højner jo også deres livskvalitet og deres humør, at de kommer ud og gør en aktivitet sammen med andre, og faktisk ser, at de stadigvæk er gode til nogle ting, og faktisk til mange ting. Det at være socialt engageret blandt andre mennesker, det er en uhyre stimulation af hjernen. Det er noget af det mest aktive, man kan foretage sig. Det er bare at snakke med andre mennesker, lytte til dem, tænke, hvad man skal svare, interagere, aflæse kropssprog, følelser. Så det betyder utrolig meget. Det er meget bedre end at spille sudoku. Jeg vil sige, hvis man som pårørende har overskuddet, hvis man har haft noget idræt, man har dyrket, tag dem stadigvæk med ud. Fortæl ude i klubberne, at man er blevet ramt af demens. Fordi jo mere vi fortæller, jo større er forståelsen også fra vores omgivelser.